Selam. Ökonomi for dummies. Lyst skaber job. Nød lærer nøgen kvinde at spinde. Men kun, hvis hun har lyst til at gå med tøj. Med mindre, at hun gør det, fordi det er koldt, og hun ikke har lyst til at fryse. Men måske får hun lyst til at gå med på ryg. I det tilfælde skaber hun jo grundlaget for, at en perukmager kan få et job. Hvis hun selv har nok at gøre med at spinde, eller hvis det er varmt nok. Hvis det er varmt nok, kører den ikke, eller hvad? Hvis det er varmt nok. Hvis det er varmt nok, hvor er vi henne? Jo, og hun ikke selv kan lave en pork. Og at hun stadig har lyst til at gå nøgen med peruk. Med andre ord, hendes behov og talenter afgør, hvilke jobs der er brug for, og hvilke der er fysisk realiserbare. Hvis hun nu for eksempel har behov for nye sko, men ikke noget talent til at lave dem selv, medfører det et nyt behov. For uddannelse i at lave sko. Så mangel på talent skaber behov og muligheder for arbejdspladser. Og det gør lyst også. Altså, arbejdspladser skabes, fordi hun har lyst til fine, røde, højhælede pumps. Fordi hun synes, de er sexede. Så sex skaber behov for produktion. Vi behøver ikke regeringen for at øge jobskabelsen. Vi skal bare have lyst til sex. Så kommer behov for sko og perukker helt naturligt. Og hvis vi har talenter og uddanner hinanden, kan vi bare gå i gang med at fremstille produkter. Hvad venter vi på? En fordelingsmekanisme. Så vi kan huske, hvem der har lavet sko og perukker, og hvem der har ret til at gå med dem. Nå ja, det er jo penge. Men dem behøver vi ikke at vente på. Dem kan vi også bare lave. I disse for vort land så teknologiske tider, kan vi ganske enkelt bruge tal i en computer som penge. Det er rimelig nemt. Vi taster bare nogle flere tal ind. Lidt ned igen. Og hopla, så er der flere penge. Problemet er bare at blive enige om, hvem der har ret til at teste. Hvor mange og hvilke tal, hvornår. Problemet for dig er, at folk siger, du ikke må bestemme, hvad du vil arbejde med. Det må arbejdsgiverne og ejerne af produktionsmidlerne til gengæld. Ikke dig. Du skal bare gøre, som der bliver sagt, siger de fleste folk. Problemet for dig er, at du er født uden ejendomsret
og uden talenter, der umiddelbart kan bruges til at producere med. Du er nødt til at kæmpe for at få rettigheder. Nød lærer nøgen kvinde at spinde.